Velkommen til Spiritualitet, Tro og Overtro. Jeg har besøg af Bolette Geyer Hækkerup, som har Kvindetemplet på Fyn. Og Bolette, velkommen til dig. Tak. Kan du ikke starte med at fortælle lidt om, hvem du er og hvad du laver? Jo, det kan jeg godt. Jeg hedder Bolette Geyer Hækkerup, som du lige har sagt. Og jeg er gammel lærer, 56 år, og bor på Sydøstfyn, sammen med min hund, som der godt kan være, at vi kommer til at høre lidt til. Og så er jeg farmor til en snart 4-årig pige, der hedder Alice, og har en søn jo, sjovt nok, når jeg også har et barnbarn. Så har jeg de sidste 15 år arbejdet som professionel heks, hvis man kan sige det sådan, seer, clairvoyant, psykospirituel underviser. Jeg har et lille tempel, der hedder Kvindetemplet, hvor jeg holder kvindecirkler og fuldmånemeditationer og regressionsterapeutuddannelse og clairvoyanceuddannelse og præstindeuddannelse og kvindecirkler og ja, alt muligt forskelligt. Tarot, intuitiv tarot og orakelkorts workshops. Så danser jeg en gang om måneden i sådan noget, der hedder Fri Hjerterum i nærheden, hvor vi danser dans det ud. Og det handler egentlig bare om at danse alt det der overskudsenergi ud. Hvad skal jeg mere sige? Jeg er vokset op med 2 mødre. Så jeg er regnbuebarn. Det er jeg lidt nok en af de ældste. Ej, det er ikke planlagte regnbuebørn i verden. Eller i Danmark i hvert fald. Det kan man jo ikke undersøge. Jeg er født klart seende, klart hørende. Hvad kan man mere sige? Jeg er 1,78.